kunder, vi har der. Det er sådan set alle roller, vi har dækket ind. Vestre Kopi, ja, vi er jo nok måske mest kendt for analogen i branchen, men kvæg af, at vi har serviceret branchen siden 65 og gerne vil fortsætte med det, men så kigger vi jo selvfølgelig også lidt på udviklingen. Og en måde at holde lidt fast i servicen over for at bygge analogbranchen, det er jo kommet med nogle værktøjer, der kan bruges i den sammenhæng. Og de sidste mange år har digitale værktøjer gjort sit indtog og sit indhug, kan man sige, i vores kerneforretning. Så vi har fået udviklet vores egen projektbank og udbudsportal, der hedder Vestre Planudbudsportal. Det er den, jeg skal give jer en lille kort intro til her. Vi har en stand derude, stand 19, så hvis der er ønsker om at få lidt mere detaljer på plads efter det her, så må I lige kigge ud. De værktøjer, der er kommet for at hjælpe i forskellige processer inden for bygge anlæg, jamen, uanset om det er digitalt eller analogt, så er der altid en tidslinje, man fokuserer meget på. Så for os har det været vigtigt at komme på banen med et værktøj, som også kunne være nemt at implementere og integrere blandt de parter, der nu bliver koblet op omkring projektet. Vi startede udviklingen tidligere 12, og det var først sidste år, lige før sommer, vi kom på markedet med det. Og vi synes, vi er blevet rigtig vel modtaget. Det er et skalerbart værktøj, og i og med, at der fandtes en del i markedet i forvejen, der valgte vi sådan set at komme til markedet og sige, at vi starter lidt fra scratch i forhold til udvikling. Vi kommer ikke nødvendigvis ud på markedet med noget, der kan, plus 20-30 andre ting i forhold til det, der er. Vi valgte at sige, at det, vi kan fokusere på, det er de basale ting, der skal til for at få et rigtig fornuftigt projektsamarbejde op og køre alle parter imellem. Og det er sådan set ganske kort listet op her, hvad der er nødvendigt for det. Og selvfølgelig også med hensyntagen til lovgivning og IKT, der skal det selvfølgelig ikke underskrive det. De her værktøjer, når man kigger på processerne generelt, og man gerne vil opnå nogle fælles værdier for projektsamarbejde, så gælder det selvfølgelig om at kunne integrere det sådan rimeligvis hurtigt. Uanset hvilken rolle man har, så skal man kunne tilgå det også i trygge rammer, så at sige. Så implementeringen er ret vigtig, at det foregår hurtigt. Produktet er skalerbart, som sagt, og du kan tilgå eller handle det ud fra virksomhedssynsvinkel, hvor man siger, at jeg har rigtig mange projekter og rigtig mange udbydere et år. Jeg kunne godt tænke mig at have sådan et værktøj, som egentlig ud af til at skræddes ud til vores virksomhed. Det kan man så lave i form af en portalløsning. Man kan selvfølgelig også handle det ad hoc. Det vil sige fra projekt til projekt. Starter du med projektet, så kan der være, at der kommer nogle udbud efterfølgende, og den kan du så lægge ind i den løsning. Man kan også vælge at sige, at man kan kun bruge værktøjet til et udbud, og så er det sådan, man kan handle. Når man bliver oprettet i planrummet, jamen så får hver bruger sin eget personlige login, og det giver så adgang til hele den vifte, man som bruger kunne være til. Det kan være et, det kan være 100 projekter, 50 udbud, hvad det måtte være. Det er kun det ene login, man skal bruge. Og det første, man så kommer ind på, det er så det her overbliksbillede over, hvad der skete, siden jeg var på sidst som bruger. Og alle de her registreringer, der er gjort, altså de viser billedet på tværs af alle de projekter, man må være tilknyttet. Det fortæller lidt om, hvad er det for en hændelse, der er sket, om det er et projekt eller udbud, og er der dokumentmæssigt, fylde filnavnet, hvem er brugeren, og hvornår det er sket. Sådan nogle ting viser det også. Når man så går op i det, vi kalder vores navigationsområde, det vil se sådan ud, når man går ind i systemet, jamen kører man cursoren hen over her, så åbner der sig en vifte nedad, som netop viser, hvad du som bruger er tilknyttet. Uanset om det er projekt eller udbud. Det giver så et komplet overblik for den enkelte. Og at skifte mellem de forskellige projekter eller fra projekt til udbud, det er sådan set kun et klik, der drejer sig om. Når man så vælger, hvad for et projekt eller hvad for et udbud, man mener at være mere aktiv omkring, jamen man kunne vælge for eksempel det, der hedder Storskolen, som man forestiller sig.
jamen så i det specifikke område, så vil du også få oplyst, hvad for en markedsstruktur der er valgt til det her projekt. Og alle de projekter, der kunne ligge derinde, jamen de kunne sagtens have forskellige strukturer fra projekt til projekt. Det I ikke kan se på den her slide, det er sådan set, at når du åbner op på det specifikke projekt, så vil historikken ligge herude og kun omhandle det. På den måde får du også minimeret dit, kan man sige, øjebliksbillede, når du åbner op og kigger på tværs af det hele, så kan du også godt få selekteret historikken til kun at omhandle det projekt, du meget gerne vil registrere aktivt på. Strukturen, den bør jeg måske lige gøre lidt mere ud af, fordi den her, som vi ser herovre, der er nok noget af det genkendt, den som er BIP A104. Og det er jo en af BIP-standarderne, og da vi var ude forlørdes, inden vi gik rigtigt til udviklingen, der snakkede vi med rigtig mange potentielle brugere af det her værktøj. Og der var også mange delte meninger om det med, hvilken struktur man skulle arbejde ud fra. Men de fleste var rimelig enstemmige om, at standardisering af det BIPs arbejder hen imod, det er nok et krav, at det kan håndtere det. Så det var vi ikke så meget i tvivl om, at det kunne lægges ind, at skal kunne lægges ind. Der blev så også en kort kunstpause, og så var der også et men. Der er nogen, de vil også gerne kunne strukturere det selv fra start, og det kan man selvfølgelig også gøre i vores værktøj, hvis man har brug for det. I vores værktøj har vi forsøgt at indarbejde forskellige funktioner, som også kunne gøre det lidt nemmere i hverdagen, når man sidder og bruger det. Er man en bruger, som hyppigt opretter nye udbud eller projekter, jamen så kan det måske være et decisionsmoment, hvis man skal starte forfra hver gang. Inde i vores værktøj, der har man mulighed for sådan set at lave et bibliotek over de strukturer, du stille og roligt får oparbejdet dig i dine forskellige projekter. Så når det er, at du skal starte et nyt op, jamen så kan du formentlig huske tilbage og sige, at nej, det minder lidt om det, jeg egentlig gjorde for et år siden, 6 måneder siden eller noget. Og så kan man sådan set finde frem i bibliotekstrukturen, klikke bag, og så får du strukturen vist, og så skal du egentlig bare tjekke af, og så har du alle de tomme markedsskabeloner klar til at kunne fylde dokumenter i dag. Når du har lavet en struktur, jamen der kan være forskel på rækkefølge, man vælger, men på et tidspunkt så vil man i hvert fald også gerne have nogle deltagere med, nogen man inviterer, og brugere, som har deltaget i planen i forvejen, dem tilføjer man uden tastearbejde, men er det brugere, som er nye i relation til det projektarbejde, man er i gang med, jamen så kan man invitere dem med ganske få klik. I princippet er det en copy-paste-funktion fra Excel-ark eller Outlook eller hvad man måtte have. Og det samme gør sig selvfølgelig gældende, når det er udbud, man arbejder med. Så er det den samme lette tilgang til det at få det oprettet. Upload af filer. Det foregår også ganske simpelt. Der er en upload-knap, og du kan uploade op til, jeg ved ikke hvor mange, 100 filer ad gangen. Det er den her funktion, hvor man jo også tildeler metadata. Vi går ind og indekserer, og de her metadata gør vi jo søgbare. Og det er jo metadata, som oftest jo er aftalt ud for en eller anden IKT-aftale, der er projektets parter imellem. Vi har mulighed for at aktivere op til, jeg tror det er 25 forskellige felter. Det er nok sjældent, at man vil anvende så mange, men du har mulighed for at arbejde med få eller mange. Og nogle af dem kan vi sågar også gå ind og diktere, skal være udfyldt for, før man reelt får lov at opleve. En funktion, som nogen synes er kærkommen, og måske hjælpe dem på vej med at få det rigtige data hver gang. I upload-funktionen, der går vi også ind og kan man sige, sikre, kvalitetssikre, at man ikke kommer til uforvarende at
uploade dublerer i samme område. Det gør vi ved at gå ind og tjekke på dels filnavn, men også på filens indhold. Det er også herinde i funktionen, du peger filerne hen, hvor du gerne vil være placeret i den struktur, der er valgt, udvalgt til at arbejde med. Altså rent fysisk ligger dokumentet kun et sted i vores system, og du kan godt lave nogle forbrændinger ud på flere samtidige mapper i de områder. Ja, jeg tror, jeg fik sagt det indledningsvis, det vi måske er mest kendt for, det er lave print, så det, ikke, det kan man selvfølgelig også bestille direkte via systemet. Og det gør man også forholdsvis nemt, når man har markeret de filer, man gerne vil have mangfoldiggjort. Jamen, så kan man gå ind på dokumentniveauet og vælge oplæg og størrelse og farve eller sort hvid. Det er også kan gøre det overordnet mange gange, hvis det er lydende parter, som gerne vil have materialet over. Jamen, det så downloader de måske en masse, men det kan også godt være, at jeg bruger et sæt eller to. Og så er det nemt at vide, at jeg skal bruge to af det hele, så kan man lave en overordnet printbestemmelse. Det er også ganske lige til. Jeg skal også huske at sige, at det er ikke kun desktop, man kan printe ud, hvis man ønsker at gøre det med sit eget udstyr. Det kræver bare, at man downloader filerne, og så kan man overføre det her. Så det er ikke monopolistisk. Det hele er jo, skal vi sige, limet godt sammen. Så i hvert fald aktiviteterne i det, at lige godt sammen med nogle adviseringer, der kommer. De kommer jo sådan automatisk, når der er nye filer, nye versioner. Så bliver der sendt mail rundt i systemet til alle de parter, der er tilknyttet det område, der er sket ændring omkring. Og den advisering, den fortæller lidt omkring, hvilket dokument, hvilket område, der er sket nogle ændringer i, hvem har gjort hvad, hvornår det sker, og hvilken version er det så, der er. Sket ændringer i. Det får man ind på mailen. Og så sikrer man selvfølgelig på en måde alle deltagere for indsiden og samtidig. Der er også en mailadvisering til den enkelte printbestiller i systemet, så man får selvfølgelig også, kan man sige, en kvittering for, hvad det er, man har sat i gang, eventuelt via Vesterbobis printfacilitet. Så man ikke er i tvivl om, hvor mange sæt man har bestilt. Ja. Der er egentlig ikke så forfærdeligt meget mere at sige, end at som indledningsvis sagde, så understøtter vi jo i politikbekendtgørelsen 1819. Det var jo, da vi lancerede på markedet her i forsommeren 13, der var tingene jo adviseret eller bekendtgjort, så selvfølgelig vidste vi, at vi skulle være skarpe på det område også. Vores kunder er også en jævn fordeling mellem både private og offentlige og almindelige bygninger. Så det er jo krav, hvis vi skal gøre forhåbninger om at komme ind bredt. Jeg har egentlig ikke så meget andet at sige nu. Jeg tror, det der var vigtigt for os at kommunikere, det var selvfølgelig, at dels at vi jo har kontaktet som en ny spiller i markedet. Vi er der og har været der i vores tid, og vi føler, at vi er taget godt imod. Og vi har i øjeblik, vi har fokuseret på nogle nøgleord, altså det skal være nemt, det skal være overskueligt. Og det er sådan set lidt underordnet, om man er på som en bruger, der kun er på hver anden uge, eller det er en, som er på hver time. Så skal det være nemt. Og det vil vi også lægge os for øje, når vi fremadrettet udvikler videre på det her. Det gør vi i takt med de henvendelser, vi får blandt brugerne, og hvad der har kommet af nye lovgivning på området. Så I er meget velkomne til at, jeg tror vi kan nå et spørgsmål eller to måske, men ellers kom ud, hvis der er en del pænmøder, og så skal jeg prøve at være hjælpig derude også. Du markerer lige hver, der er to spørgsmål. Ja. Det ene er, hvad kan I mere end alle de andre? Det kan være masser af det, der er her i sidste år, der har vokset med hensyn til at det her problem på en eller ja. Det næste er, hvad er museet kan klare ud? Jeg synes ikke, der siger noget om, hvordan man nu har taget møder, hvis man kan blive. Ja. Hvordan styrer I den elektroniske diskussion? Ja, den vil jeg så kunne vise dig ude ved standen, fordi der er jeg på live. Men det er fra princippet et spørgsmål, om vi har et udbudsområde, hvor du sådan set går ind og markerer for, hvilken periode det udbud skal foregå.
start, deadline, og så har den kommune mulighed for at uploade sit tilbud og sin udkommunikation via Facebook også. Og så kan man holde lidt øje med på sidelinjen, hvordan aktiviteten den forløber. Vi skal ikke gå ind og kigge i dokumenterne, før det er en overskrift. Men hvis der er ikke noget tjek på, om det er rigtige dokumenter, om det er for spørgsmål, om de rigtige dokumenter, det er dem, der bliver lagt op, det er jo ikke den bydelse, kan du sige, meget modsvarende. Når det er totaler, som er sådan, hvor man måske synes, at det er også, som det er en ene rigtig. Ja, ja. Der har vi valgt at tage udgangspunkt i, at den udbyder jo også har idé om, at vi gerne vil modtage. Og der kan man så lægge en specifik struktur ind i udbuddet, så at sige, som bydende så kan opnået til. Og der kan så godt den struktur være anvist, at her er det en prækvalution, man starter med, jamen så er det regnskaber, og det er andre certificeringer osv. Det andet, det første spørgsmål, hvad vi kan andet eller mere end de andre. Jamen, vi har fået en masse, ja, jeg skal nok spørge mig her, vi har fået en masse god feedback på, at det vi er kommet på banen med, det er noget, der er meget nemt og meget overskueligt og meget nemt at integrere. Og vi har også fået rigtig gode spørgsmål, hvor vi er meget konkurrence, det vi også prissætte. Så kom gerne ud, og så kan jeg prøve at være lidt mere detaljeret her. Det har desværre ikke noget tid på. Okay, tak skal I have.